Ja, Yes, hej. så er vi i gang. Det er Jakob. Jackson og Lexen. Jeps, som vi hedder på YouTube. Altså, vi hedder rent faktisk Jakob og Alexander. Ja, men det var Ja. Jackson og Lexen. Ja. Det fandt Anders på. Ja. Altså, det er så min papfar, kan man sige. Og vi er i Minecraft. Ja, jeps. Sådan der. Yes, og jeg har lavet det her lille hus. Og Jakob har selvfølgelig også været med. Og på, vi startede, tror jeg. Sådan Der, dernede, måske. sådan cirka. Ja, og så gik jeg herop, og så syntes jeg, det ville være et nice hus. Og så fandt Ja. jeg lidt kul og sådan noget, og det var godt. Jeps. Så jeg har lavet et hus. Ja. Sådan noget. Det er ikke det bedste i verden, Nej, men vi skal nok lige sådan få lidt bedre ressourcer og sådan noget, før vi begynder at gå sådan videre. Men vi har ikke engang fundet noget som helst jern, så Ej. det er nok målet. Hey, vent lige. Der er jo en lille fake lige nu. Nå. Hvad? Nå, det var bare fordi, jeg troede, at du stod i luften. Det lignede det bare. Det lignede det bare. Jeppa. Hov. Kan vi klikke på den? Har vi 30 kul? Jamen, så har vi jo i hvert fald nok kul. Ja, det må man sige. Nok kul til alle. Ja. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Det Ja. er så vigtigt. Ja, det er så vigtigt. Altså, det er sådan noget, det er... til dem, der er lidt nysgerrige, så hvis I søger ind på YouTube, så skal I søge på Bondemand Lars. Ja, det er Minecraft. Og så er det bag kulisserne. Ja, og så bag kulisserne i Ja. film 2. Ja. Jeg har ikke engang lavet en 3 endnu, vel? Nej, det har det ikke. Ikke så vidt jeg ved. Det har de ikke. Nej, det har de ikke. Og min sætning er, vi skal dybere ind. Vi skal helt ind i sandet. Ja. Ja, det er noget, jeg har fået fra Andreas. Ja, det er også... Jeg har lige fundet på en ny måde at mine. Det er nogle YouTubes. Prøv at se en sej måde, jeg har fundet YouTube på. guys. Må du se, hvad jeg har fundet på at mine? Så får man også mere sten. Ja, meget mere sten. Men ens pickaxe skal også meget hurtigt ud. Ja. Men vi har så mange, Pyt. ting, så det kan være fuldstændig lige meget. Ja. Fuldstændig. Jeps. Og Vi kan jo altid lave en til. Skal vi prøve at se, om vi kan snyde lidt her? Med... Wow. Altså, så vidt jeg har fundet ud af, er det noget med den der røde, den der røde skala er, som I kunne se. Som I kan se her, den er meget høj. Så skulle han være i nærheden af nogle fjender. Eller en mine. Ja. Eller fjender, fordi at mine... Der er faktisk spawner til... vi er på vej udenfor nu. Nå, det er det. Ja, ups. Ja, Udenfor. ups. Det var ikke så smart. Så er det nok derfor, vi bare så langt nu. Ja, vi begynder nok at gå videre, og vi slår med kylling. Kyllingekød. Hov, jeg har en skov. Skal du give væk til, når det, hvis du nu kan komme ind og sige? Ja, nu kommer Det bliver net. ja. Så skal det jo bare komme af fra os. Okay, Så skal der bare have en dør ind til din mine. Så skal der have en dør ind til din mine. Mhm. Sådan der. Ej. Hov, der var noget mere kul. Hey, sådan en kollaps. Yep, så er det. Så fandt vi noget kul. Endnu et kul. Så er der sådan noget lava nedenunder os. Nu dør vi. No, det må bare ikke ske. Det sker heller ikke. Nej. Der er meget, meget lille sandsynlighed for det. Nej, nu mistede vi den. No. Du havde jo... nej, var det mig? Nej, det var fordi, jeg havde samlet den op, og så havde jeg glemt at stille den ind i vores hus. Det var godt, jeg glemte det. Ellers skulle vi ikke have lavet en stenpickaxe. 2 stenpickaxes. Ja. Ja, hvad skal vi egentlig sige? Vi, Jakob og Alexander, 11 år. Ja. Vi er gode venner sammen, altså. Ja. Vi hader hinanden. Ej, selvfølgelig. Det var lidt dumt at lave en video sammen på YouTube, hvis man hader hinanden. Ja.
Vi har siddet snart. Niks. Hvor meget kul har vi lige? 47. 47. Jeg tror i hvert fald, at vi har nok kul. Ja, det er nok ikke det, vi skal Være opsat på. det er i hvert fald ikke det. Slet ikke. Ej, var der meget, det er jo helt vildt. Nej, Jeg tror aldrig, vi har været ude for, at der har været så meget kul. Jeg har i hvert fald aldrig. Wow. Det er helt vildt. Stop nu! Nej, vi gider ikke have så meget. Det gider vi virkelig ikke. Altså, så meget kul, det er simpelthen for meget. Jeg tror det ender med, at vi får 64. Alexander? Det Vi får lækker kød. Ja, det må jeg undskylde, men det er fordi, vi sidder og skal snart til at spise. Ja. Gris. Ja, gris. Der kommer sådan en gris ned i vores grotte. Lad os spise en. Desværre har vi ikke grisekød i Minecraft lige nu. Vi har kun noget god kød. Skal du ikke op og undersøge verden? Ja, det gider vi ikke. Vi finder diamanterne i jern. Og lidt redstone måske. Hvis vi kan lave et langt sejt system. Hvilket jeg stikker til. Ja, jeg tror godt, jeg kunne finde ud af det. Hey, der var jo noget iron. Jeg tror lige kun, der var en. Så var jeg blevet rigtig ked af det. Ja, skal vi lave en jernpickaxe. Og vi kan lave et jernsværd. Jernsværd. Det var det eneste, vi kunne ellers. Ja. Mere her i området. Jeps. Okay. Nu smutter vi videre. Ja. Jamen altså, det vil jeg egentlig bare prøve at opnå nu. Det er guldæbler, komme ned til helvede og diamanter. Finde diamanter. Så det er jo, det vil vi jo prøve. Så hvis vi miner lidt meget, så er det fordi, at vi gerne vil have noget diamant. Endnu mere iron. Så kan vi også lave en spade. Spade, ja. Der er lidt alt spade. 10 minutter til at stoppe. Okay, vi skal snart stoppe. Ja. Jeg ved, den stopper selv, så hvis I skal sige farvel, så er det der. Ja. Men altså, hvis vi stopper bræt op, så er det fordi, at vi har sådan et program, som stopper efter 10 minutter. Men det er altså også rimelig gode. Ja. Bare 10 minutter, det er fint. Helt fint. Så sådan cirka, hvis vi ikke vælger at købe programmet, så... Nej, det gider vi altså ikke. Det er fuldkommen fint, det her. Ja. Men rigtigt, så vil det være fedt, hvis I gad give en tommel op. Ja. Jeps. Og så laver vi andre videoer rent faktisk. Vi laver sådan Fortress. Der går altså... Lige nu. Ej, altså vi skal lige have det hele på plads med alle tingene, og så kommer der nok Call of Duty og Starcraft og alle mulige ting. Så. Alt det der. Og også lidt Sniper Elite måske. Ja. Hvis I kender det. Kom her. Nej, jeg tror lige, jeg kom til at faile lidt der, men jeg failede ikke groft. Jeg failede bare. Sniper Elite, det er sådan noget, hvor man er i en anden... Ja. Hvis ingen kender det, så kan vi lige forklare det. Ja. Så er det en sniper i 2. verdenskrig, amerikaner, og så jo længere du kommer, får du sådan flere. Starter med en amerikansk sniper, så får du en russisk, så får du en tysk. Og så går det så ud på at dræbe alle mulige sådan chefer og sådan noget. Og til dem, der ikke så godt kan lide blod, ja, så er det ikke det bedste spil ever. Nej, men jeg tror snart, vi bliver til at sige farvel, faktisk. Fordi det ser ud til, at så det ikke lige pludselig bare stopper. Ja. Jeg sige farvel til jer først, ikke? Ja. Men vi siger farvel. Ja, næsten. Nej, vi kan godt lige vente nogle få sekunder tilbage. Lige nu. Så det er bare... Så den stopper sådan lige nu. Det er bare lige været. Ja, jeg tror godt, jeg kan nå at sige farvel. Ja, vi har allerede sagt farvel, så... Ja. Det er fint. Der er meget grus. Man skulle tro, der var et eller andet grotte eller noget her. Jamen, så farvel da.